That's me over there. Hos familien Stahlbaum er det blevet juleaften, og de har inviteret alle deres venner til juletræsfest. De ankommer i højt humør, og der bliver både leget og danset om juletræet. Marie og hendes 2 søskende har også fået besøg af deres fantasifulde onkel Drosselmeier. Han underholder med at trylle blomster ud af sit ærme, en kanin op af sin hat, og en slange kommer vislende til syne. Guys, this is my crunchy guys. Subscribe and like. Me. Because this is not my chocolate, show somebody else's.